Hej i Danmark. Agnes Tofte mit navn. I kender mig, nogle af jer personligt, og nogle af jer har jeg kun mailet med og snakket i telefon med. Jeg har arbejdet med markedsføring i Tyskland i 16 år, 14 år som selvstændig i Tyskland. Før boede vi lige uden for Hamburg i det, der hedder Norderstedt, og nu er der sket noget nyt. Jeg er nemlig flyttet til Fyn. Det er en overvejelse, der har været undervejs i egentlig 5-6 år, men sådan intensivt de sidste par år. Og da så benzinen den blev ganske dyr, så var det sådan lige den sidste, der skulle til, for at jeg siger, nu gør jeg det. Jeg er flyttet til Fyn. Ikke fordi, at jeg kun vil være på Fyn, men fordi det er midt i landet, og jeg vil meget ud i det danske land her i den næste tid. Har I lyst til at se mig, når vi er i jeres område, så er I meget velkommen til at kontakte mig. Jeg er på vej med video med mit Nikon spejlreflekskamera, og så har jeg i øvrigt også nogle nye værktøjer og nogle nye innovative måder at arbejde på med, som jeg har lært i Tyskland, og som jeg har lært af amerikanske. Jeg har en uddannelse, som man desværre ikke kan få et anerkendt diplom på, men jeg har faktisk skolet mig selv de sidste 6-7 år temmelig meget. Fordi at vi står i en tid, hvor mange ting ændrer sig. Jeg tror, der er mange, der mærker, at de bliver trætte, eller bliver utilfredse, eller føler sig under pres, eller er lidt usikre over den tid, vi lever i. Markedsføringsskolen, som jeg har her fra Danmark, civiløkonomuddannelsen, som jeg har fra Odense Universitet, vil nok sige, at vi står midt i et paradigmeskift. Værdierne ændrer sig stærkt lige nu, og mange mennesker er sådan lidt usikre på, hvad er det lige, der sker, fordi der sker meget nu, det mærker mange. Og der er også mange mennesker, der får lidt eksistensangst eller usikkerhed på den ene eller den anden måde. Og det tema, som omhandler de ting, det har vi arbejdet meget med de sidste år, og der har jeg også noget at byde på. Det er ikke let at forklare i en video, så det vil jeg egentlig ikke behandle dybere, men kunne I tænke jer at høre lidt mere om det. Det handler ikke om problemer, og som på tysk, når man læser psykologi, så hedder det størung. At det er det, menneske har en eller anden dysfunktion. Og det er ikke en indgang, jeg har til det mentalt arbejde, jeg har gjort. Det er virkelig at sige, at hvert menneske er helt rigtig, som man er, men at man i højere grad skal koncentrere sig om, hvad det er, man kan gøre for at gøre livet mere spændende. Det er nogle gange nogle små kurskorrekturer og en dybere forståelse af, hvorfor de andre de reagerede, som de gjorde på det, man sendte ud. Og det baserer, sådan kort sagt, det jeg har skolet mig i, det baserer egentlig på helt basale fænomener, som vi råber i skoven, sådan kommer ekkoet tilbage, sådan kommer tilbage igen, altså sådan som vi hedder det sådan på dansk. Så wie man in den Wald ruft, so kommt es zurück, hedder det på tysk. Nu bliver jeg lige lidt i tvivl. Ikke mere om det. Vi har altså 3 piller i vores arbejde. Det hedder foto, det hedder video, det hedder mentale eller strategiske overvejelser. Egentlig mere end mental træning. Coaching af jer. Støttelse, opbygning af jer, hvis I sådan lige er ude og mærke, at der er noget. Det kan være sådan noget med, at I har 2 uger, og I synes bare, at det hele det går i stå.
Altså responsen på det, I sender ud, er måske svag. Og det er nogle gange, at det er en mental ting, der lige skal slås om, og så er der bare flow i det. Som man siger, så er der bare flow i det igen. Ja, det danske sprog har jo fået nogle engelske begreber ind i det danske sprog. Jeg skal have lært at snakke bedre dansk, men det kommer meget hurtigt nu, hvor jeg er her 90% af min tid, og 10 i Tyskland i stedet for omvendt. Vi ses måske lige pludselig. I er velkommen til at kontakte os. Vi vil meget gerne lave et tilbud til jer. Og der kommer mere og mere på min hjemmeside. Lige nu er vi ved at lave den om, så den bliver dansk. Den bliver mere dansk, henholdsvis at den bliver mere visuelt. Kan I have det godt? Vi ses lige pludselig. Og